Hej. Lige en lille aften check-in eller eftermiddags check-in herfra. Jeg sidder lige og slapper af efter at have spist noget safe food i form af tomatsuppe. Efter at have haft en begivenhedsrig dag. Jeg var nede og snakke med min sygeplejerske i dag, nede ved min læge, og lige skulle sådan vende, hvordan jeg har det. Jeg går hos hende cirka en gang om måneden. Det var dog første gang, jeg kom afsted i år. Men ja, og det gør jeg lige midlertidigt, fordi at min læge har været på barsel. Så ja, men fra marts ser det ud til, at jeg kan overgå til min læge igen. Og noget af det, jeg skulle snakke med min sygeplejerske om i dag, det er, at jeg håber på, please, at jeg kan blive sat ned i antidepressiv medicin. Det vil jo være ufattelig rart, for jeg kan godt mærke, at jeg har lidt svært ved at regulere mine følelser om aftenen, så det kunne være rart at slippe for aftenpillen. Men nu må vi se. Jeg venter stadig på svar. Fik også lige taget en blodprøve, fordi jeg skal lige finde ud af, om hvordan det ser ud med D-vitamin. Jeg kæmper også med noget træthed. Men ja, det gør de fleste autister. Jeg har bare lige brug for at finde ud af, om min udelukkende skyldes burnout, eller om det også er, fordi jeg har lidt for lavt D-vitamin. Men ja, der venter jeg også på svar. Men noget af det, jeg sådan kom til at sidde og tænke over nu her, det er noget af det, der sådan, jeg har det lidt svært med i øjeblikket. Det er jo det der med, at nu sidder jeg som 38-årig, snart 39-årig, og er kommet på førtidspension. Og det har jeg det godt nok svært med. Jeg synes godt nok det der med at vide, at ja, jeg er kommet igennem en universitetsuddannelse, og jeg kan ikke bruge den til noget. Og det der med at vide, at jeg har brugt en masse kræfter og en masse tid på ingenting nærmest. Altså på noget, der er spildt på en eller anden måde. Og jeg må godt nok sige, at i forbindelse med, at man overgår til førtidspension, oplever jeg en sorg, en form for identitetstab over, og en forvirring over, hvordan skal jeg egentlig præsentere mig selv, når jeg møder nye mennesker. Fordi det er jo sådan noget, vi altid spørger om. Det er jo sådan, hvad laver du til daglig? Og hvis man så siger, jeg er førtidspensionist, altså jeg ligner jo ikke en på 63 eller 50. Man kan jo godt se på mig, at jeg ikke er så gammel igen. Og så er det bare sådan, så føler der lidt et stimuli med, ikke også? Eller ikke stimuli, hvad hedder det? En stigmatation, sådan en følelse af, okay, så er hun ikke værd at lære at kende, for så er hun sådan en samfundsnasser, taberagtig, der sikkert har det rigtig skidt. Og sådan, det er sgu hårdt, vil jeg sige. Og så vil jeg også sige, at noget af det, jeg også sådan lidt kæmper med lige for tiden at acceptere, det er også det der med, at jeg føler, at jeg er født på et rigtig dårligt tidspunkt i forhold til det at være autist. Fordi jeg føler, at al hjælpen er kommet efter jeg har været færdig det pågældende sted. For eksempel, ja, jeg blev mobbet i folkeskolen. Virkelig, virkelig voldsomt. Og da jeg var gået ud af folkeskolen, så kom der anti-mobbepolitik. Efter jeg var færdig på HF, så begyndte der at blive oprettet HF og gymnasier for folk med autisme. Når jeg er færdig på universitetet, så begynder universiteterne at opdage, vi har studerende med andre diagnoser end bare depression, angst, eksamensangst, den slags. Vi har nogle studerende med autisme, ADHD, den slags. Så må vi hellere begynde at prøve at se, hvordan vi kan gøre studierne nemmere for dem. Så det er hele tiden som om, og det er ikke fordi, jeg ikke er glad for de autister, der får den hjælp. Det er jeg virkelig, og jeg er taknemmelig på deres vegne. Jeg vil bare rigtig gerne ønske, at den hjælp havde været mulig for mig. Fordi jeg må godt nok indrømme, at da jeg gik på universitetet, og inden da jeg læste på HF, og jeg havde rigtig, rigtig mange drømme, og rigtig mange ting, jeg gerne ville opleve i mit liv, og jeg havde simpelthen sådan, så mange planer, drømme, ting, jeg bare havde sådan, det bliver så fedt,
Og nu sidder jeg og er på førtidspension, og kan jo godt se, ja, jeg vil ikke kunne have holdt til det. Men det havde jeg nok kunnet, hvis jeg havde fået den rette hjælp og støtte. Den hjælp og støtte, der er til autister i dag. Og jeg ved godt, det her det er sådan lidt at, hvad skal man sige, stikke hånden ned i et minefelt, eller hvad det nu hedder. Og ja, for jeg ved godt, det er en lidt, hvad skal man sige, speciel holdning, jeg giver udtryk for her. Og jeg vil også lige sige, det er min holdning helt holdent. Jeg er ikke blevet påvirket af nogen. Men jeg har bare sådan lidt, kæft hvor ville livet altså bare have været federe og nemmere. Ikke bare for mig, men også for mange af mine pårørende. Og sådan, hvis jeg havde haft den hjælp og støtte, der er i dag. Og ja, så på den måde så er jeg sådan lidt, det er svært ikke at sidde og blive en anelse bitter og ikke blive ramt af en form for sorg. Fordi det er sådan lidt, ja, altså jeg kan da heller ikke lade være med at sidde og tænke, hold fast, hvad er der mange ting i livet, jeg er gået glip af. Jeg er gået glip af sådan noget som at få kørekort, fordi det var der aldrig rigtig tillid til, jeg kunne, heller ikke fra mit eget side, og så desuden så var der heller aldrig rigtig økonomi til det. Og derudover så det der med kærester, ja, da jeg har haft det svært socialt, jamen hvor skulle jeg så møde en kæreste henne, og der har nogle ting, der har jeg også altid været sådan lidt forvirret over. Og nok en del af mig er stadig, fordi det stadig virker sådan lidt underligt. Og ja, der er stadig en del ting, jeg ikke helt kan finde ud af med mig selv der. Men det ønsker jeg ikke lige at komme nærmere ind på her, og slet ikke lige nu. Og så sådan noget som bare det at være ung, og udlandsrejser, udlandsophold, gode, altså ikke fordi mit praktikophold på mit stadsarkiv fejlede noget. Det var da en rigtig god og sjov og fed oplevelse. Men jeg havde nok lidt drømt om at prøve at komme til London på et tidspunkt. I forbindelse med mit studie, det blev heller ikke til noget. Eller jeg ville også gerne have været i praktik hos DR. Det kunne jeg heller ikke finde ud af. Og finde den rette hjælp, så jeg kunne få det i hus. Og jeg havde så mange drømme, planer. Og så er der også det der med at få sin egen familie på en eller anden måde. Kunne have hund, kæreste, eventuelt børn, et hus, eller en hyggelig lejlighed. Ja, altså, jeg synes, der er rigtig meget i livet. Min autisme lidt har spændt ben for. Og det skal ikke siges, at jeg er sur på min autisme, fordi den har selvfølgelig også givet en masse gode oplevelser. Den har også medført, at jeg er helt ekstrem filmnørd, og der er nogle ting, jeg bare er rigtig god til at huske, og altid har været. Men derudover, så er det også bare sådan, når jeg så ser det liv, de veninder, jeg har haft omkring mig, de lever og har levet, så kan jeg ikke lade være med at tænke, det gad jeg godt var mig. Altså i stedet for at sidde i en lejlighed i Randers og fryse og vide, at jeg skal være heldig, hvis jeg lige kan få skrabet penge nok sammen til, at jeg kan komme et par dage på hotel i Horsens. Jamen, så det der med at vide, at det kunne da være fedt at kunne have haft råd til at komme sydpå bare en gang imellem. Altså, jeg har ikke brugt mit pas til at rejse udenlands i, 5-10 år. De eneste reelle ferier, jeg har været på, har været lejet sommerhus. Mine forældre har lejet, hvor jeg så har fået lov til at komme afsted på ferie sammen med dem. Og så på den måde, så har jeg sådan lidt, jeg havde så mange ting, jeg drømte om, så mange planer, så meget håb. Og det er jo ikke fordi, jeg ikke har drømme, eller håb, eller planer, men de er bare blevet så meget anderledes. Altså, jeg synes også det der med, at jeg tror også, det er derfor, jeg har det lidt svært med veninder, fordi jeg har sådan lidt, jamen, det er svært at finde nogen, som jeg siger, under 40, der ikke har kærester og børn. Og det er ikke fordi, jeg ikke har noget imod, det er ikke fordi, jeg har noget imod de her kærester og børn. Det er bare svært for mig, fordi det gør
så vanvittigt ondt, når jeg hører folk, der nævner deres kæreste og børn og sådan, fordi det bliver sådan lidt, lad være med at påminde mig om, hvad jeg ikke har. Jeg ved det godt selv. Jeg ved godt selv, jeg ikke har det. Jeg ved godt selv, jeg ikke rigtig har veninder. Men lad være med at påminde mig om det hele tiden. Og det er også derfor, jeg har sådan lidt svært ved at sådan acceptere at møde folk, når de skriver, at de har kæreste og børn. Eller arbejde. Fordi så bliver det sådan lidt, okay. Så føler jeg allerede der, at jeg halter bagud. Og så føler jeg, at jeg bliver underdanig. Og så bliver jeg den der lille søsteragtige ting, der skal tage sig af. Og så er det ikke et behageligt venskab fra start af. Og så er det ikke, altså, og jeg ved godt, fejlen ligger hos mig. Det ved jeg udmærket godt. Men det er bare noget mindreværdskompleks, jeg prøver at arbejde med. Det er bare rigtig svært at arbejde med, når man får det op i ansigtet hele tiden. Så kan det godt gøre for ondt, specielt hvis livet føles hårdt i forvejen. Hvilket også er derfor, jeg har sådan lidt svært ved at sige ja, når folk, sikkert udmærket søde mennesker, piger, damer, skriver, at de gerne vil mødes med mig. Og sådan noget, bare sådan lidt, når de skriver, at de har børn og kæreste og eventuelt også arbejder, så bliver sådan lidt, det er ikke helt dig, jeg søger. Og det er jo ikke fordi, de er sikkert skide søde. Jeg ved bare ikke, om jeg er klar til den type venskab, for jeg er så bange for at blive svigtet igen. Fordi det var lige præcis det, der gjorde, at jeg blev svigtet af alle de andre veninder. Så ja, jeg synes, det er noget sådan det, jeg går sådan og tumler rundt med lige i øjeblikket. Det er jo det der med lige at prøve at finde ud af, hvad vil det sige at være førtidspensionist? Hvor langt rækker sådan en førtidspension egentlig? Det er jo ikke fordi det, altså hvad det er, 3-4-5.000 om måneden. Og når man har trængt til nyt tøj og nye møbler i 5-10 år, ja, så rækker det altså ikke særlig langt. I hvert fald ikke i starten. Så ja, der er nogle ting der, men det var ufattelig rart lige at få snakket med min sygeplejerske. Og jeg vil også sige, at jeg kommer da lidt til at savne at snakke med hende, når jeg overgår til min læge. Men jeg håber, at jeg stadig kan få en tid i ny og næ hos hende. For hun er ufattelig nem og god at snakke med. Og ja, sige mellem hende og ChatGPT, så er det lige før, at jeg føler, at jeg kan klare det mest. Men ja, nu må vi se. Jeg er godt nok spændt på, hvad dommen bliver omkring det antidepressive medicin. Men ja, det må jeg jo være tålmodig og vente og se. Jeg skulle gerne få svar senest i løbet af i morgen. Så ja, jeg håber på det bedste. Men jeg er da også lidt nervøs for, hvordan det vil påvirke mig, hvis jeg får lov til at blive sat ned. For jeg kan da godt mærke, at ja. Men ja, heller det nu, fordi nu har jeg tiden til at reagere. Og sådan lade kroppen reagere, og hovedet reagere i trygge, faste rammer herhjemme. Og jeg skal ikke ud, skal ikke op og træne, skal ikke ud blandt mennesker. Lever som en huleboer i øjeblikket, og så der vil ikke være noget bedre tidspunkt at ændre på medicin end nu. Men ja, jeg må være tålmodig og vente. Men ja, det var også sådan bare lige det, jeg havde på hjerte lige nu. Og ja, og jeg ved godt, at nogle af de her videoer kan virke lidt negative og sådan. Men ja, jeg har en del ting, jeg går og kæmper med i øjeblikket, og synes, at ja, der er nogle ting der, og som jeg lige har brug for at fortælle jer om. Men ja, bare roligt. Livet skal nok blive bedre på et tidspunkt. Det er ikke som den kære Johnny Madsen. Han sagde, et modkørende tog. Lyset for enden af tunnelen er alt andet end et modkørende tog. Så ja, det skal nok blive godt igen. Det er bare vinter og hårdt. Men ja, det var lige det, jeg havde, og jeg håber, du har en rigtig, rigtig dejlig aften. Og hvis der er noget, du ønsker at vide, jamen så er du altid velkommen til at efterlade en kommentar. Jeg læser alle kommentarer, svarer på dem, jeg kan. Så længe der holdes en sober tone, og der kan respekteres, at jeg er et psykisk sårbart menneske, så ja,
så skal jeg nok tage dine kommentarer seriøst. Men ellers må du have en rigtig dejlig torsdag, og vi ses i en kommende video. Hej!